Du lytter til Maries Rum. Tror du på, at et hus kan være hjemsøgt af spøgelser? Nej. Jeg tror heller ikke på spøgelser, men... Man skal jo heller ikke tro på hvad som helst. Nej, og du er jo præst, så jeg har da mistænkt for at sige, at hvis du også sagde ja til det her spørgsmål, svarer du professionelt her, eller hvad? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Vi sender fra kælderen af herregården Rønnebæksholm, Grundtvigs gamle hjem syd for Næstved. Jeg er overbevist om, at det findes en Gud. Så du, som jo ellers taler til det irrationelle menneske i form af tro, nu er du jo ude og prøver at argumentere logisk. Det er ret i. Men altså, problemet er jo, at det kan blive for kritikløst. Her går hun over stregen. Altså, man skal kombinere en kritisk sans og en tillid. Altså, sådan er det jo også i et ægteskab et eller andet sted. Man kan have fuld tillid til sin ægtefælle, men man skal jo ikke lade sig byde hvad som helst. Jeg tror så også, det er ikke bare kun op til os at være stærk. Det er også noget, vi er født med. Mit navn er Rasmus Birkerud. Velkommen til. Det var bullshit.